Ja, Emil, der gik jo 6 mål ind ved dig i dag. Hvordan gik det? Hvordan synes du, det var? Jeg synes ikke, det gik særlig godt. Fagdel spillede en pissegod kamp. De var overlegen hele spillet, og vi fumlede med bolden i forsvaret og i angrebet og midtbanen. Var du tilfreds med din egen præstation? Nej, der gik 6 mål ind jo. Jamen, tabte du nogen? Nej, men det er stadig 6 for mange mål. Ah, det er lidt kedeligt, men det var jo ikke din skyld i hvert fald. Tak for det, Emil. Så lidt.